Jeg hedder Mathilde. Det her det er mit værelse. Og jeg elsker alle mine ting. Hvad kan du godt lide at lege med? Fordi jeg elsker alle mine ting. Gør du ikke også? Ja. Se, det her det er mit skab. Hvor alt mit tøj det hænger. Så det her oppe er en hylde. Fordi jeg gerne se min seng. Så kom med. Se min første særlige lampe. Den er rigtig flot. Og spejlet det matcher til. Og spejlet det matcher til. Ja, det matcher vist til. Nu kommer vi op og ser min seng. Det her er min seng. Og den seng elsker jeg. Men det, som jeg mest elsker, prøv at se. Jeg tror, vi bedre kan se det, hvis vi går ned igen. Jeg har en rigtig stor en. Se. Det er flot, ikke? Ja, så har jeg min Furby, som jeg prøver at finde. Der er den. Den er rigtig hyggelig. Men hvis I køber sådan en, så er den ikke så... Den viser ikke så meget.